Du sætter dig ned for at læse, men ordene flytter sammen. Tankene dine vandrer, og ingenting fæster se. Du prøver en film, men snart scroller du på telefonen og glemmer, hvad du ser på. Frustrationen bygger se op. Hvorfor kan du ikke bare fokusere? Det er ikke bare store opgaver. Selv små ting glipper. Du glemmer, hvorfor du gik ind i et rum, eller om du låste døren. Samtaler bliver baggrundsstøj. Du nikker, men du er egentlig ikke til stede. Denne frakoblingen føles isolerende. Du lurer på, om du er lat eller udisciplineret. Skyldfølelsen tynger dig. Du prøver hardere, lister, tidtagere, mere kaffe, men det er som åløbe i gjørme. Jo mere du presser, jo tykkere bliver tågen. Du ser andre mestre livet og føler dig utilstrækkelig. Den indre stemmen kalder dig lat, svag, ikke god nok. Men her er sandheden, dette er ikke en personlig fejl. Det er ikke latskab. Det er et signal. Hjernen din er overvældet, ikke ødelagt. Din manglende evne til at fokusere er ikke en fejl, det er hjernen din, som beskytter dig. Tænk på hjernen din som en livvagt. Jobben dens er at holde dig tryg. Når livet overvælder dig, sparer hjernen din energi for at overleve. Dette er gammel Kabling-Kjemp, flygt eller frys. Dagens trusler er ikke rovdyr, men frister, regninger og konstant pres. Hjernen din kan ikke altid se forskellen. Når stress hober sig op, trækker den tilbage på ikke-essentielle ting som fokus og hukommelse. Det er ikke sabotage. Det er selvbevaring. Den mentale tågen, det er hjernen din, som siger, jeg er overbelastet. Dette er ikke svaghed, det er biologi. Kroppen din reagerer på en verden, som kræver for mye. Og forstå dette ændrer historien fra selvbebrejdelse til selvbevidsthed. Du fejler ikke. Du tilpasser dig. Og erkende dette er det første skridtet ud af tågen. Selvmedfølelse er vigtig. Hjernen din gør sit bedste for at beskytte dig. Denne tilstand kaldes overlevelsesmodus. Kronisk stress holder nervesystemet dit på, som en brandalarm, som ikke vil stoppe. Stresshormoner flommer gennem kroppen din, nyttig i krise, men skadelig, når det er konstant. Du er altid på vagt, opmærksomheden spredt, scanner efter trusler. Hjernen din prioriterer bredt over dybde, overlevelse over fokus. Det er derfor, du føler dig rastløs og distraheret. Emotionel helse lider også. Irritabilitet, angst eller nummenhed sætter ind. Selv små ting føles overvældende. Nogle gange stænger du bare følelsesmæssigt ned for at takle det. Fysisk tapper kronisk stress dig. Hovedpine, spændinger, udmattelse. Kroppen din bruger al sin energi på høj beredskab og efterlader lidt til noget andet. Det er uholdbart. Kroppen din fortæller dig, at den ikke kan fortsætte med dette for altid. Hvile virker som svaret, men for mange føles det umuligt. Når du stopper, strømmer bekymringer ind. Stilheden er højlydt. Travelhed bliver et skjold mod ubehagelige følelser. Og ikke gøre noget kan udløse panik. Det føles uproduktivt, til og med farligt. Nervesystemet dit tror konstant overvågenhed er overlevelse. Selv søvn er en kamp. Tankene dine raser, eller du vågner udmattet. Dyb hvile kræver tryghed, men hjernen din modstår at give slip. Du vågner slitten, fanget i en cyklus af udmattelse. Det du trænger mest, hvile, føles uden for rækkevidde. Du kan til og med føle dig utryg i din egen krop. Dette er ikke ødelagt, det er overbelastning. Systemet dit har glemt, hvordan tryghed føles. Helbredelse starter med at forsigtigt lære kroppen din, at det er greit at være stille. Det første skridtet er at slutte og klandre dig selv. Hjernen din er ikke ødelagt, den har beskyttet dig. Svar med medfølelse, ikke mere pres. Helbredelse handler ikke om at lægge til flere opgaver. Det handler om subtraktion. Start med små øjeblik med ægte hvile,
Bare sit, pust, lagt mærke til. Tankene dine vil vandre. Det er greit. Gå forsigtigt tilbage til nåtiden. Lyt til kroppen din, tågen, spændingen, udmattelsen af meldinger. Spørg dig selv. Hvad trænger jeg akkurat nu? Respekt af små behov. Helbredelse er sagte og skånsom, ikke et kapløb. Respekter dine grænser. Du er et menneske, ikke en maskine. Din værdi måles ikke af produktivitet. Slip skyldfølelsen. Giv dig selv tilladelse til hvile. Det er her helbredelsen begynder. Det er slik tågen begynder at lette.